Velkommen til Vestager, hvor vi i dag spiller en ny og forbedret version af Counter-Strike Go. Counter-Strike Go. Counter-Strike Go. Ja. Vi laver lige en ny en, fordi at den gamle blev lidt lort, fordi det lige var noget, der var fucked up. Så vi håber lidt på at få løst. Nu vi har en lidt lang dag i forhold til mormor og en af Peter der. Vi skal lave noget lidt forskelligt med kameraværk og sådan lidt. Det her det er bare sådan nogle små videoer sådan for sjov. I skal nok få noget af det der værd af det spillende, ikke? Og jeg har lidt Battlefield 2. Jeg har det så ikke det nye, fordi det har jeg kraften ikke på købt endnu. Det er jo utroligt af mig. Jeg er svin, det ved jeg godt. Nå. Jeg har tilladt mig at spille noget Counter-Strike Go her, og vi tager den sådan lidt skift. Hvad der er sjovest. Det er jo bare trods alt sådan nogle for sjov videoer det her. Indtil jeg får cam på, så begynder det at blive sådan noget for alvor. Altså kraften skal vise, hvordan jeg reagerer, når jeg bliver sur på de der terrorister der. Men ja. Den er ved at låse færdig. Så skal det spille data med. Yes. Nå. Jeg er jo kendt inde på YouTube som hvad hedder det så hvad fanden? Det var jeg er jo kendt på YouTube som den der hedder Morgengård Mokka. Det var mig. Og min gode ven Olsen der har filmet. Og den har jeg fået mange gode likes på. Det inspirerede mig simpelthen til at begynde at lave nogle YouTube-videoer. Selvfølgelig ude for lukketider kogte det går jo, men sat. Hvad fanden i fucking helvede er du gang i de dumme svin? Sådan der, døde du nok lige der, hva'? AVP, yes sir. Det kan vi lige. Vi tager den her en 10 minutters tid, kan vi se på uret. Der er 9 minutter og 13 sekunder tilbage. Tiden den går pænt stærkt. Lige pludselig er tiden overstået, det vil sige at vi tager en enkelt runde. Kom her din terrorist. Så kan jeg få nogle gode point. Hvad satan i helvede der er du gang i? Nå? Fuck helvede, mand. Jeg er kraft, det var dårligt til at ramme sniper. Det var helt sindssygt. Det er så ikke det jeg går mest op i. Det beklager jeg meget. Det var virkelig en fejl for mig det her. Vi går herop og så de dumme svin, der går gang i, hva'? Nå ja. Det var sgu da ikke min egen, det havde jeg ikke set. Nogle gange så tænker jeg ikke, hvad jeg skyder. For helvede, lille loading. Yes. Kom nu ud igen, din lille kylling. Og vi tager den nye. Det er det nye. What you gonna do? Nå, må der godt komme en terrorist frem inden for 30 sekunder. Hvad sagde den lille loading, mand? Så fik jeg kraft, det var 15 minutter. Lækkert. Jeg skal sige, at jeg er typen, der er altid glad og godt humør. Undtagen når jeg selvfølgelig er sur. Hvor jeg sjov, hva'? Ja, det var det godt. Ej, jeg er altid glad og godt humør. Især med en YouTube-video. Jeg spiller aldrig en YouTube-video, hvis jeg er sur eller ked af det. Den dag jeg får nok likes til det, der vælger jeg simpelthen at lave en YouTube-video hver dag. For hver spiller jeg spiller. Primært der er det jo det der Slender jeg går mest efter. Det er kraftigt, det var et fedt spil. Jeg tror sådan, jeg er sådan nærmest blevet afhængig af det. Selvom det er sådan at når jeg sidder og kigger på selve spillet, så er det fucking ingenting, mand. Men når jeg så begynder at spille det, ikke, så bliver jeg helt bare. Ligesom jeg sidder og skider mit tøj, ikke også? For nærmest traumer efter det. Jeg ligger og drømmer om natten og sutter hans 3 meter pink. Ja. Okay, okay. Det var så FMI for meget information. Yes. Ja, der var ikke nogen. Kom så, jeg har 6 minutter og 20 sekunder tilbage. Jeg skal nå at have nogle gode likes her.
Eller blandt like, hvad fanden snakker jeg om? Nogle gode skud. Hvor fanden er de der pølsemixer henne, mand? Der er en der. Og så er det pølse, mand. 2 pistoler. Yes, sir. Vi kan lide det. I do ain't got to pay. Okay, det var bare et jeg fandt i. Det var helt vildt så dårligt jeg er til at kramme. Nej! Det skete så bare ikke det der. Jo, det skete så. Skal så sige, at jeg er lidt mindre retarderet i mit hoved, ikke? Altså, jeg er ikke særlig god til det der faglige fag. Jeg har altså en matematik, ikke? Og det skal bare gøres på telefon. Og skrive og tale og sådan noget der, det kan jeg ikke gå problem. Lige noget mundvand der, jeg fik galt i halsen. Ikke sidde og grine, Peter. Det var ikke så godt. Skal fandme ikke sidde og grine af det. Men lige så snart vi får hvad så de døde svin, mand. Hver gang jeg skyder folk også, så tænker jeg på en anden person, jeg ikke lige. Okay, ja. Nå. Der står I en på det. Han døde så lige. Hvad satan i helvede du? Nå. Ja, der var så lige mine fingre der lige lavede en fejl. Lad være med at skyde på mig, mand! Han skætter for jer, mand. Svin. Kraft med gjorde det. Nej! Simpelthen. Sådan en morakker, der står derovre, mand. Nå, lad os snakke ham igen. Hallo, dumme svin, mand. De dumme svin. Det kan godt være, at jeg laver en part 2 om 4 minutter eller sådan. Det finder jeg lige ud af. Det kan også være, at jeg gør den alene. Det må vi lige se på. Yes. Jamen for fanden da. Men jeg synes det er helt bestemt, at når I har set en video her, ikke, så skal I gå ind og abonnere på min kanal og like og kommentere, hvad fanden jeg skal skrive. Bare skriv, om I synes det er dårligt eller godt, så skal jeg nok gøre det bedre. Så er de søde og skrive det på en sød måde, ikke også, så man forstår det. Og sådan at man kan gøre det bedre, hvis det er noget. Jeg får garanteret mange dårlige kommentarer, og det tager ikke tungt. Altså for fanden jeg er ikke generet. Så bare frelse. Generet, det betyder generet. Men det ved jeg ikke, det er sådan man skriver det. Skriv om I synes jeg er sjovt, eller om jeg er nederen. Jeg er ret nok at se på en, der gider at snakke, i stedet for de der bare siger, jeg er så, og så, mor, jeg skal lige ned og spise. Og så er det der spil kører. Det er fandme nederen, mand. Så ser man der ser en halv time med en computer, der står fuldstændig stille, og en anden er nede æde. Det er faktisk noget pisse nederen, mand. Så står jeg der pause. Hvad fanden laver de det over? Nå. Yes. Du skal bare dø. Din fucking retardo Gert. Skal så lige sige en ting, at jeg har været sammen med en af Gert, og jeg kalder ham aldrig retardo Gert, for han var sådan en ældre mand. Han var kraften fin. Det vil jeg godt nok lige anerkende der, han var kraft, det var nice. Han kaldte mig for Møffe, fordi det hedder jeg. Jeg hedder det ikke, det er mit kælenavn. Men for fanden da. Ja. Jeg synes det kører pisse godt det her. Men som jeg siger ikke, at det her det er jo sådan nogle for sjove videoer, hvor jeg ikke sådan rigtig tager mig sammen. Jeg sidder bare og chiller. Men bare kammerat. Så vi kommer også til at lave nogle film, hvor jeg sidder og spiller med min kammerat der. Der kommer nok nogle spil, vi kommer til at spille med. Det er ikke en dårlig shotgun. Og det skal lige siges, at jeg spiller ikke konsolspil her. Jeg spiller også, jeg er vognmand for Truck Simulator 2. Venter på det der Scandinavian mode, det kommer, så vi kan spille i Danmark og Sverige og Norge og Finland og alt hvad der er i Skandinavien. Spiller jeg Battlefield 2. Og Farming Simulator 2013 og 11. Jeg har ret Logitech G27 med pedaler og et gearstang.
Jeg er med på den der kendte gård der, jeg ved ikke om der er nogen der går til at se, men den hedder Kokkegård. Og der kommer jeg til at lægge et link ned i beskrivelsen med en side til vores livestream og vores og min chefs YouTube kanal. Så kan det være at han kan få lidt flere likes og abonnementer. Han fik simpelthen sin hævn, ham der var. Så nu tager vi altså lige sammen de sidste 55 sekunder. Hvilket jeg nok ikke kan se. Det er den der. Ham deroppe, ham tager vi ikke der, nej. Altså, jeg er ikke sådan en ny nordlig med sniper. Fuck dig, dit fede svin, mand. Jeg kan ikke lide dig. Dumme idé. Se Peter, der er plads til dig. Okay. Nå, Simba! Ej, hvad fanden i helvede sker der for dig? Din lille sæk. Nå. Yes, 9 sekunder. Ham der skal jeg stadig. Det kan jeg. No! Nå, ved I hvad? Abonnement min side, og like, og hold øje med beskrivelsen, og hold øje med min side, der kommer meget mere, hvor der også kommer webcam på, så I kan se mig, ikke? Jeg laver nok også en scene, hvor det er bare mig, der viser mig selv, og så fortæller lidt, hvad jeg laver, og forskelligt. Nå, ha' en god dag, møg.